kommer til at påvirke det forløb, jeg allerede har talt om. Nej. At du inden for 2 uger gerne skulle være udskrevet til kontrol i vores ambulatorium. Ja, tak. Åh, det er dejligt at høre. Men så ses vi i morgen, hvis du gør det. Det gør vi. Det tak for det i hvert fald. Hej. Det er jo ligesom at, ja, som da man var gravid, og man hører hjertelyd for første gang på sit barn, ikke? Altså, det er jo lidt den samme måde, følelse af det der med, at det lever. Det jeg har i min mor, og det lever sammen med mig. Ikke? Så det er den samme følelse af der, hvor man bliver helt. Ja, det er der. Og det fungerer, ikke? Det er det gyldne ord jo at komme hjem herfra. Så. Ja. Så jeg synes ikke, jeg tænker ikke på, at det vil være en gave, jeg har fået, som jeg er enormt taknemmelig for. Ja. Ja. Jeg tænker ikke på, at det er en fremmed eller noget, der har.